Hey, jamen hvad så YouTube, og velkommen tilbage til endnu en competitive CSGO video, som i dag bliver episode nummer 6, tror jeg. Jeg har valgt lige at lave den her intro, inden at vi starter, fordi det bliver en lille smule anderledes, end det plejer i dag. Fordi det game, som vi skal se nu, var faktisk slet ikke meningen, jeg skulle optage at blive til en video. Jeg valgte bare at gemme gameplayet med Shadowplay, så jeg måske kunne bruge det på et eller andet tidspunkt i en video. Bare sådan noget baggrundsgameplay. Men det viser sig så, at jeg ved en fejl har optaget min egen mikrofon med også. Og derfor så tænkte jeg så, at jeg ligesom kunne klippe nogle highlights sammen fra klippet. Eller fra gamet. Det bliver ikke highlights på den måde, at folk kommer til at sidde og dø af grin og så videre. Det er ikke den type highlights, jeg går efter. Men det bliver bare lige en lille små 10 minutter sammenklipning af er lidt forskelligt, der skete i det game. Det var et meget sjovt game, synes jeg. Jeg spiller sammen med to af mine venner, Josef og Jeppe. Og vi spiller på Vertigo. Det var min allerførste gang nogensinde, jeg spillede på den bane, faktisk. Og det synes jeg i hvert fald var ret sjovt. Det vil jeg gerne dele. Vi gik bare rundt og trollede lidt, havde det skægt, spillet med en masse Nidjef og autoshotguns og så videre. Så det var alt i alt et super fedt game. Men fordi at det her er optaget med Shadowplay, vil jeg gerne undskylde for, at der ikke er noget facecam andet her i introen. Det er der desværre ikke i gameplayet. Og lyden er heller ikke balanceret ordentligt niveauerne. Min lyd er desværre meget højere end Jeppes og Josefs lyd på Skype desværre. Så det beklager jeg meget, men jeg håber da, at I nyder den her video alligevel. Og hvis I gør det, så husk nu at klikke like på den. Det vil betyde rigtig meget for mig. Hej hej. Hvad var pointen, jeg siger, han hackede? Jens, kom lige herover. Jamen, jeg flasher lige. Jeg tror, de kommer. Jeg nader ned. Hvor er det dig? Åh, fuck, man. Kom lige her, Jens. Kom herop. Der står en og headglitch her. Ja, they are all there. No. Igennem smoken? Han står. Ja, han er på vej op. 60 HP. Ramp. Han har sgu da en Nietzsche. Oh. Lagging his tits off on stairs. What? Du skal ikke selv mig. Nej, han skal være sådan et T-side af det her så. Jamen det tror jeg den er, men jeg ved det ikke. Han har været ud. Oh my god. Okay, pas på, de kan stå sådan der. Begge steder, mig og Jeppe har stået. Nice. Bagved der, Jens. Bagved der. Der er en helt nede i site, eller sådan noget. To the right. Sick. Jeg flasht. Jeg tror. Kom så. Nice. Okay, jeg er helt flasht igen. Der er en i midten og en ude til højre, Jens. Jeg ved slet ikke, hvem er. Hvad gør jeg? Kan han komme ved siden af mig eller sådan noget? Jeg kender jo ikke. Jens, er du dum? Jeg har aldrig spillet det her lort før. Han er ude på Pico. Han er til højre. Ikke slå Pico, please. Han kan stå helt ud til ham. Man kan gå ind i hjørnet, Jens. Ja. Hvad? Hvor står du i så lang tid? Der! Åh! Åh! Oh! Ej, holy shit. Gloryholefoundation.com. Hvad se den der måde? Den er smukket. Jeg bliver skudt på. Behind. What the fuck? Jeg ved. To side. 20 HP, one. Ja, okay, to. Ja, en til højre. Højre. Ja, hvor yeah, er det godt, det der. Åh, oh, de har en bot. Fuck, gør det sæs. Han er tilbage, fuck. Han er lækker. Ja. Kan man gå ind i den der? Yes, man kan gå alle steder. En af boosterne, jeg ved ikke, hvor man vil boosters. Nå, ej hvor sick. Lad os bare sende hele holdet derop. Hvad laver? Hvad? Hvad skete der? What?
Hvad laver vi? Hvordan kunne jeg ramme 3 headshots med 3 headshots? Det er hvordan kan man... Man kan jo bare være i modstanderens spawn på 2 sekunder på den bane her. Døren er lige der. De spawner her. Nå. Nej, men han kom ikke der. Han var... Han kom jo bag os. Nå, det tager 1 sekund. Hvad for en del af det, de hopper ned på? Det er lige her, og så kommer de ned her, hvor vi står. Hvorfor snakker han sådan der? Han er helt anspændt, han er. Prøv at se den der måde. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal holde lige nu. Ikke hold noget. Var det din molo, det der? Ja. Guys, han er hoppet ned. He's coming. Guys, he's fucking coming. Jeg var sådan der. Og så var jeg bare ind til at høre ham der. Hvad var det, han snakkede om? Jeg ved det ikke. Og så har jeg spillet med den samme en, der hedder Salamander. Don't peek. Altså, jeg har ingen idé om, hvor jeg skal gå hen lige nu. Ja, vi går heroppe. Ja, så er du kæft. Ja, så er du så fucking forvirret. Der er en herude. Went to the right. Kill them, please. Don't die, yes. Han har altså bare lidt tips. De er eco, tror jeg. Der er en site. Hvor site? Ja, B nok. Jeg vil sige B nok. Til venstre! Oh my god. Fuck. 20 HP. En dør. Oh my god, en ved en. Guys. Ej, hvor han taber den her. Ah, nej. Han er bag, hvad fuck han er dum, han skider ham. Ej, hvor han taber den. Hvorfor har han ikke armet, guys? Han kan se ham! Jeg kan what a sick! Good job, mate! Good play! Don't call me mate, I am actually a feminist. Oh, okay. What the fuck? Why, mate just means friend, but okay. Yeah, yeah, but I am I'm getting offended. You mind dropping me? Fuck off. Hey bro, bro, can you drop me? Do that. Thanks. Don't call me bro, I'm a girl. Hvad? Bagfra? Nej. Jeg har ingen idé. Bagfra. Jeg har ingen idé. Hvordan døde? Jeg ved det overhovedet ikke. Vi står alle sammen her. Han døde. Det er herfra. Men kan man skyde der? Ja. Den er så dårlig, den bane her. Egypt. Nej, nej. Nice. Holy shit. Det er en molotov, før var den så syg. Den her lige her. Ja. 3, 2. Vi kan ikke stå 4 mennesker at holde. Der er en til! Nice guys, me like. Love it, reboot. Me like. No sound. Trigger. You make sound. Go. Oh! Nej! Sådan! Okay. He's here. Hvor er han? Ah, good job. Ja, man kan få en mit scope. Ooh, cheeky. Bare få en mit scope. Why you shoot at me, man? Ej, hvor er det et her? Ja, det er et fun game, det her. Okay, flash eller sådan noget, har du der? Hvad? Jeg har en flash, den ramte ingenting. Der er 2, tror jeg. Jeg nader ham. Bag os. There's at least 2 at A. Game behind you, both is behind there. Issues? Nej! Oh. Wow, fint nok. Take it easy, mad kid. No, fuck fag, lock fag. Did you do it right? Did I do it right? go. Fuck fag. Cock leg. Yes, ramp. Don't peek him. Go peek him. Peek him. There, yeah. Go, you know. Go. Det er bare
salamander og forsvarer rumpen. Jeg tror ikke du skal kaste den molo der, for skal de høre det, og så kommer de ikke ned. Det er ikke ham ned. Jo. Enten så dør de af jumpet, eller også så... Jeg holder den, bare gør. Ja. Er der flere? Oh, jeg får det. Nå, ja, der er små. Hvorhenne? Åh, oh, der er to! Hvad? Hvorfor vil de rush os? Jeg går til højre. Oh my god. Fuck shotgun er broken. Hvordan er vi? Du kan godt pre-fire alle jer. Sådan. Ej, hvor er det ikke molotov op, så kommer de jo ikke ned. Failed, de hopper ned. De hopper 100% ned. Hopper ned, lader. Kom on. GG. Guys are so bad. No.